Og så den sidste, ham tager jeg på den første stigning, og så kører jeg lidt de sidste 30 eller sådan noget. Det var kraftedeme godt. Fedt, mand. Fuck, hvor er du sej. Den havde jeg sgu ikke troet på. Fuck, kæft, hvor er det fortjent, det er. Fedt, mand. Hvor er du sej. Ja. Nej. Så er det din tur i morgen. Kæft, Mads. Det var også klasse til dig, var det ikke det? Jo, det var det. Jeg troede, de var for stejle. Ja. Men det var de også for de andre. Sætter du dem på bakkerne? Ja, altså vi kører 4 mand væk på bakkerne, og så sidder vi sammen, og så kører jeg bag for hjul. Altså ude ved det flade. Ja, var det ude? Ja, jeg var bare godt kørende, og så tror jeg bare, jeg kørte en lille smule hurtigere end dem i svingene. Så 2 af dem, de ryger bare af, og så den sidste, han sidder bare på hjulet, indtil vi kommer over til den der stejle asfalt. Det var en spanjol, var det ikke det? Jo. Men han havde sagt, at han var glad for bodet, så jeg førte bare hele vejen. Og så røg han af på bakken der. Så var det bare at holde den slap. Ej, hvor